Det bedste for mig ved at stå på ski, det er, at man kan komme ud i den friske luft og nyde naturen, og samtidig med, at man dyrker sport. Og så føles det på en eller anden måde som en ekstrem sport, samtidig med, at det også kan være ferie og afslapning. En normal dag på ski foregår for mig ved, at jeg står op så tidligt som muligt og får noget god morgenmad. Og så tager jeg hen til lifterne, så jeg er klar til, at de åbner, og så kommer op og får en masse gode ture. Kan det være, at dagen bliver afsluttet ned på baren på noget afterski. Jeg valgte at arbejde med ski, fordi jeg kunne godt tænke mig at komme ud, undervise ud og arbejde i naturen, og samtidig har jeg hørt rigtig, rigtig godt om det. Hvorfor alle burde prøve at stå på ski? Ja, jeg tror, det er bare en helt speciel følelse. Det er noget unikt på en eller anden måde at stå på toppen af bjerget og kigge ud og bare nyde udsigten og nyde det hele. Og så er det bare en super fed sport.